Opdatering nummer 3. Denne corona-dagbog. Jeg er lige kommet ud af isolationen, men jeg hoster stadigvæk lidt kraftigt der. Det eftervirer. Ja. Der er stadig meget corona i samfundet, så vi skal til at bruge masker i toget, og det gør jeg fra i morgen. Der tager jeg en maske på, når jeg skal på arbejde. Yes. Så jeg skal have en maske på i toget i morgen. Yes, det gør jeg. Det var den her corona-blog-dagbog. Jeg håber, vi ses til næste video. Hej.